Det er mellemrum. Det er Café Mellemrum. Og man tror rigtig, man er sådan rigtig mandig. Hver mandag er der stand-up på Mellemrummet i Ravnsborggade. Mellemrummet er fedt, fordi det er sådan et lille intimt sted. Du aner ikke, hvem der er på. Det kan være de helt store. Det kan også være nogen, som du ikke kender. Der kommer rigtig mange nye komikere og lidt mere erfarne komikere. Mellemrummet det ligger i Ravnsborggade. Det er en fin lille sidegade til Nørrebrogade. Hver mandag kl. 8, og det koster ingen penge. Nu er vi også lige valgt i baseball. Ja, du skal træne. Nej, hvor ville det bare være lækkert. Var det da jeg var i Karibien og søge? Jeg kan godt lide jer. Det kan jeg sgu godt. Det er gratis, og det er værd at besøge. Det er kl. 8 hver mandag. Kig forbi. Der er økologisk øl. God stemning. Grin. Vi har det godt.